belgiske Colt. De kørte så en tør nedkørsel, men andre kørte nedkørsel i regnvejr. Og det her billede, det er dagens foreløbig mest dramatiske. Læg mærke til nederst i billedet, vejen til for neden, der ligger en rytter. Det er Oscar Pereiro fra Kestepan, den tidligere Tour de France-vinder. Og det var et styrt, der simpelthen foregik på den måde. Han røg ud over barrieren på vejen op ovenover, hele vejen ned over skrænten og landede på vejen nedenfor. Et dramatisk styrt, som gjorde, at hele Kestepan-holdet, de stoppede. Og feltet lidt senere, da de fik meldinger om det her styrt, faktisk også nærmest indstillede cykelløbet totalt, indtil der var kommet opdateringer på Oscar Pereiros skæbne. Og vi frygtede det værste, men heldigvis så er nyhederne moderat gode i den forstand, at Oscar Pereiro er ganske vist ude af Tour de France. Han er blevet fragtet på hospitalet, men han er relativt okay, når man tænker på, hvor alvorligt styrtet var. Der er mistanke om, at han har brækket sin skulder og sit ene lårben. Men altså, han var ved bevidsthed og er efter omstændighederne OK, Oscar Pereiro, men ude af Tour de France.